Skift eller tilføj let et nyt betalingskort. Under Mit CBB klikker du på Betalingskort i menuen til venstre. Vil du skifte betalingskort, klikker du på Skift betalingskort og udfylder oplysningerne fra det betalingskort, du vil skifte til. Derefter klikker du Godkend og Fortsæt. Vil du tilføje et nyt betalingskort, klikker du på Tilføj betalingskort og udfylder oplysningerne fra det nye betalingskort. Du kan altid slette et betalingskort ved at trykke Slet betalingskort.